Velkommen til udpakningen af den her Phantom 4. Jeg må sige, at jeg har glædet mig som et lille barn. Efter at have været blevet bidt af at flyve med droner, så synes jeg altså, at den her er den, der ser mest interessant ud. Og allerede ved indpakningen, der ser det ret eksklusivt ud. Det ser næsten ud, som om det var noget, Apple kunne have fundet på. Men lad os da starte med at se, hvad der er inde i papkassen. Den kommer i sådan en lækker transportkasse. Det lover ret godt. Det er selvfølgelig ikke en flight case, der kan tåle de vilde stød, men i hvert fald brugbart. Der er lige en lille låsemekanisme. Og så åbner herligheden så ellers her for os. Der er selve dronen, der er controller, der er en lille quick start guide og lidt sikkerhedsinstruktioner. Der er 2 sæt propeller, og det her det ser faktisk ud som noget, der er forholdsvis nemt lige at pakke ud og pakke ned igen, når man skal ud og flyve. Lad os da starte med selve dronen. Der er sådan en beskyttelse af den her gimbal. Det er dejligt betryggende at vide. Lad os se, om vi kan få den af. Det skete der. Det er jo noget fin mekanik, det er med at passe lidt på. Og batteriet har vi heromme på bagsiden. Jeg har endda købt den her ekstra rabatpakke, hvor der er et ekstra batteri med. Det kan varmt anbefales. Der er jo 28 minutter på et batteri, så det er altså dejligt lang flyvetid, man får. Ud til siden med den. Og så har vi controlleren her. Og det er altså også en ordentlig moppedreng, kan jeg se allerede nu. Og det er jo også fordi, at den blandt andet skulle kunne tage en tablet, og ellers så er der i hvert fald rigeligt med plads til din telefon. Jeg ved ikke, om det er DJI, der skriver forkert inde på deres hjemmeside, men controlleren til Phantom 4, den skulle altså her i Europa lige have en dB mere at gøre med. Jeg ved ikke hvorfor, men det skulle jo i teorien også give bedre rækkevidde. Return to home, meget vigtigt. Der er et par knapper heromme, der er custom, du selv kan vælge, hvad skal bruges til. Og ellers er der alle de kameraknapper, du skal bruge. 2 antenner, dejligt lang rækkevidde. Og det føles solidt. Og batteriet i controlleren er der også ret voldsomt. Det betyder, at det er altså meget sjældent, at du skal lade det her batteri op. Det gør bestemt ingenting. Lad os prøve at gå videre. Der er selvfølgelig lige lidt læsestof her til de sene aftentimer. Der er de 2 sæt propeller. Der er ingen grund til at åbne dem. Og så har vi her en dejlig stor adapter, som faktisk kan lade både et batteri op, samtidig med at den lader controlleren op. Det er jo altså super smart. Og her er et strømkabel til selve ladeadapteren. Og så er det ellers ved at være det.